Og jeg kan fortælle, det hotte der inden for forskning, det er, hvordan mindfulness i virkeligheden kan være noget af det mest erotiske. For hvis ikke du kan være i dig selv, så kan du heller ikke være sammen med en anden. Brug hele din krop, når du har sex. Umiddelbart, så kunne du godt lyde sådan lidt, no shit, Sherlock, er det ikke det, vi gør? Men det gør vi ikke. Der er jo sindssygt mange mennesker, som har allermest fokus på kønnet og X og Y, og noget skal ind, og man skal opnå et eller andet. Og ved du hvad, det er bare ikke sådan det allermest sexede, sensuelle fokus. Så i stedet for, så prøv næste gang, du har sex, brug hele din krop. Også der, hvor du tænker, er der noget som helst sensuelt ved det? Du vil blive overrasket. Og en måde at komme hjem med din egen krop, det er åndedrættet. Så det har vi inviteret en ekspert, der ved rigtig meget om, til at være med som gæst. Ja, tak. Jeg fortæller lidt om, hvordan man kan få flyttet åndedrættet fra at være angstfyldt til at være roligt, gå fra det sympatiske til det parasympatiske, hvor vi ligesom restituerer og finder ro, og det tænker jeg, at du ved lidt om, hvad man kan bruge til sex. Det har jeg ikke. Altså, jeg er mest i angst. Men hvis du tager angsten, så tager jeg nydelsen. Og jeg kan fortælle, det hotte der inden for forskning, det er, hvordan mindfulness i virkeligheden kan være noget af det mest erotiske. For hvis ikke du kan være i dig selv, så kan du heller ikke være sammen med en anden. Og så er der også det der med, at man kan synkronisere sine åndedræt. Så brug 10 minutter hen podcasten og lær, hvordan du kan bruge hele din krop på sex.